Vi er et stort parti, og som stort parti følger stort ansvar. Det ansvar vi er klar til at løfte, men vi skal løfte i fællesskab. Vores vigtigste sag er velfærdsstaten, fordi vi mener, at alle skal have en lige mulighed for at leve godt. De bredeste skuldre skal bære det tungeste læs. Vi er meget stolte af vores velfærdssamfund, som vi selv har opbygget. Vi ved godt, at der er mange ting, der kan forbedres, men det arbejder vi også hårdt på. En af vores store mærkesager er ligestilling. Alle skal have mulighed for at tage del i vores samfundsgoder og sikre rettigheder. Vi ønsker, at samfundet skal afbureaukratiseres, for det kan ikke nytte, at vi hele tiden skal følge regler og skrive rapporter. Vi må lære at stole på hinandens evner og have tillid til, at alle kan klare deres job ordentligt. Vi skal også have bedre skoler, derfor skal vi renoveres. Vi skal også have hjælpe de gamle og de syge og få bedre plejehjem og syge.